Ja, til alle, der gerne vil have tid til at tænke over deres journalistik, hvad de gerne vil med deres arbejdsliv og blive klogere på, hvad der sker både i Danmark og ude i verden. Det har været altså en kæmpe oplevelse. Vi har mødt fremtidens medier, vi har mødt fortidens medier, vi har hørt, hvad de tænker om hinanden, og så har vi mødt nogle af dem, der prøver at finde ud af, hvordan vi ligesom skal få det til at fungere for fremtiden, som jo også lidt af det, vi prøver at lave på instituttet, tænke på, hvordan vi kan forny, så vi passer til den verden, vi gerne vil leve i. Når jeg møder mennesker nu, som ikke er journalister, og forklarer dem, hvad det er, vi prøver at lave på instituttet, så er der sådan virkelig sådan en... Det er nærmest, de bliver helt lettet at høre, ja, nu gør I noget ved det. Og fordi de synes ikke, at den journalistik, der generelt set bliver lavet, og de bliver præsenteret for, viser dem det, de gerne vil have. Så uden at man sådan når at forklare dem så meget om, hvad det er, vi laver, så er der i hvert fald sådan appetit på det blandt den almindelige befolkning. Og det synes jeg jo er det vigtigste bevis på, at det er det rigtige at gøre. Det bliver sådan et generelt rigtig godt kendskab til forskellige dele af mediebranchen, og vi møder jo en masse mennesker, som gør noget og brænder for det, de laver, og så ligesom have en fornemmelse af, at vi gør noget fælles, og at der er et sammenhold om at få ændret ting i en retning, som giver et bedre billede.